Jeg er jo den gammeldags type, så jeg sidder og skriver alting ned, jo. Hvad jeg skal sige? Fordi Jens Corner er jo netop sådan nogle speaks, der er tilrettelagt. Hvis man støder på noget i medieverdenen, hvor man tænker, åh, oh, det har du da ikke hørt før, eller det er en anderledes måde at gøre det på, sådan så lytter man jo efter. Men derved, hvis du bare hører det så vanlige toneleje, som alle radioværter i kører måske, så er det jo ikke noget specielt i det jo. Music time, always number one. Mit navn er Jens Berlsen, og vi skal lytte til Jens Corner.